Sørg for, at du sidder behageligt. At ryggen er aflang. Skuldrene får lov at slappe af. Ansigtet får lov at slappe af. Og mærk stolen, du sidder på. Mærk, hvordan tyngden af din egen krop hviler ned mod stolen. Mærk dine baller mod sædet, lårene, knæene, underbenene, helt ned til fødderne, tæerne. Og mærk fodsålerne mod gulvet, mod jorden. Giver dig en god jordforbindelse. Sørg for, at du er tryg. Og vend nu din opmærksomhed mod din vejrtrækning. Uden at ændre på noget. Bare læg mærke til, hvordan du trækker vejret. Læg mærke til, hvordan kroppen helt af sig selv trækker luften ind og puster luften ud igen. Så skulle der komme nogle tanker, så bare registrer dem og send dem kærligt videre. Og vend dit fokus tilbage til din vejrtrækning. Den du trækker vejret ind og ud igen. Og hvis det er muligt, så træk vejret både ind og ud gennem næsen. Og begynd så at arbejde på at få din vejrtrækning helt ned i bunden af lungerne. Så når du trækker vejret ind, kan du mærke, at din mave den vokser. Og når du puster ud igen, bliver maven flad igen. Lange, rolige vejrtrækninger. Helt ned i maven. Mærker, hvordan maven bevæger sig. Bliver større, når du trækker luften ind. Og mindre, når du puster ud igen. Og se om du kan få vejrtrækningen nogenlunde lige lang, både på indånding og på udånding. Og læg mærke til de små, naturlige pauser af stilhed, der opstår mellem vejrtrækningerne, lige inden en ny vejrtrækning begynder. Stille og rolige vejrtrækninger, helt ned i maven. Stille og rolige vejrtrækninger, som en bølge, der slår op mod stranden, for stille og roligt at vende tilbage til havet. Trækker du vejret ind og ud igen.
Skulle der komme nogle tanker, så registrer dem og send dem kærligt videre. Og vend din opmærksomhed tilbage til din vejrtrækning. Læg mærke til, hvordan du trækker vejret ind og puster ud igen. Rolige, dybe vejrtrækninger. Trækker vejret ind og puster ud igen. Og læg så igen mærke til stolen, du sidder i. Læg mærke til tyngden af din egen krop, der hviler mod stolen. Mærk dine baller, dine lår, knæene, underbenene, fødderne, fodsålerne, tæerne. Og mærk, hvordan fødderne er godt plantet i jorden. Fodsålerne suger sig fast til underlaget. Og tag så en dyb vejrtrækning helt ned i maven. Og vend din opmærksomhed tilbage til lokalet, du sidder i. Stille og roligt. Vække kroppen. Begynd at bevæge dine tær, dine fingre. Og når du er klar, så kan du åbne dine øjne. Og bare lad dit blik hvile. Skråt foran dig. Hvis du bare lige sidder og mærker effekten af den her meditation. Mærker, hvordan du har det i kroppen lige nu. Og hvordan du har det indeni.